Og du? Hvad leder du efter? Påskeharen. Nå. Led lidt mere på at gå rundt der rundt så. Jeg har lavet et stadhus. Men der var der 0 påske. Hvad er det? Nå. Prøv at gå lidt mere rundt og kigge. Ja, nu kigger jeg i vores andet store have. Okay, og så kan du gå om baghaven bagefter.